Alien Beat Club. Jamen det er jeg. Jeg Stephanie, fantastisk luftig lyd, var meget, meget, meget fin lyd. I er sgu nogle, ja, det er I sgu, I er nogle lækre piger der. Og Patricia, du er også en stjerne. Du skal gå solo lige så snart det er overstået. Det får hun ikke lov til. Men se det lige fra min side. Jeg har siddet til bootcamp, hvor I også kom ind og sang en af gangen. Jeg kan sgu ikke helt abstrahere for det der. Altså, I er enormt sikre, I synger pisse godt, men det er altså også lidt kedeligt. Det må jeg sige. Lina, jeg følte mig egentlig meget godt underholdt. Til gengæld, så synes jeg, du virkede enormt usikker og meget nervøs. Jeg synes, det er på tide, at du lader Stephanie få en chance for at shine. Men det er en hård opgave at skulle åbne, når ligesom du har været dækket lidt ind under de andre gange. Og så jeg er det synes, jo selv. Det sindssygt godt, altså, du kom udmærket fra dig, og det lykkedes sådan bedre og bedre, jo længere I kom ind i sangen. Men det var ikke sådan, jeg var ikke blæst bagover, men I var udmærket. Absolut. Kom fra dig, Renny. Stephanie, jeg er alle sammen. Altså, I er simpelthen kæmpet. I viser mig helt gang på gang, hvor meget I kan sammen, og hvor meget I har kæmpet sammen. Det er så flot gået. Altså, vi kom fra i går. I går var det hele i atomer lige pludselig, og så har I samlet den op. I har øvet hele natten, og det, I arbejder virkelig godt sammen. Godt gået. Synes du, der